I weekenden kom julen til den gamle by i Aarhus, og som de selv siger, så kan man i den her tid opleve, hvordan julen er blevet fejret i Danmark de sidste 400 år. Johnny Pedersen er handelsmand i den gamle by. I julen står han i sin handelsvogn og sælger julesokker, og han kan rigtig mærke, at det er blevet jul i byen. Hver dag er det sådan mere ala den måde, det foregår på den, og nogle dage, der går gæsterne bare rundt og kigger på husene og køber lidt i butikken og den slags. Julen, der gør man så ligesom lidt mere ud af og ligesom vise, jamen sådan var det her i 1800-tallet. Det er en rigtig fin stemning, og det er jo lidt historisk jul. I byens gader vrimler der med besøgende, der er kommet for at suge julestemning til sig. Det er meget mere hyggeligt. Der er meget mere sådan kredset omkring det. Det er mere uhyggeligt. Der er flere dekorationer at kigge på. Det er jo altid hyggeligt at se, om der er nogle nye juleting. Byen er jo hyggelig med pynten og sådan noget, ikke? Altså, man føler sig lidt sådan i gamle dage. Det gør jeg i hvert fald. Og én ting er sikkert. Besøget har fået flere til at tænke på alt det gode ved julen. Det er hyggeligt. Ja. Og det, der er god mad. Tiden med familien. Ja. Og sådan stemning. Det er meget sådan omkring at være venlig. Alle folk er sådan søde på hinanden. Jul i den gamle by kan opleves hver dag indtil den 30. december, på nær juleaftensdag og første juledag.